Okay, jeg går ud fra, at vi bare tager den her, ikke? Ja, ja, men bare lad den flyde overfladen, det gør ikke. Jamen, det var, jeg rydder den ud, så rydder den ud af skolen. Nej, den gør den ikke. Det gør den ikke. Og det går sgu fint, det er super. Er vi klar til ja, lad os prøve. At se, om det virker? Ja. Øj! Hey, hvor fint. I siger lige stop, ikke? Ja, stop. Stop. Stop, stop, stop. Og så kommer man op igen. Og så kommer man op.